Hvad så? Jeg holder faktisk tilbage her med noget. Det var sådan lidt sådan intro. I can't trust you. Og jeg har ikke chillet, mens jeg var væk. Jeg har ikke engang været inde på spillet. Så alt er ligesom det var før. Træet er så åbenbart gået ud igen. Planterne er blevet større. Det gør de vist på tid. Jeg tror, jeg går videre på huset. Der sker nok ikke så meget i dag. Njam, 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 njam. Og det, jeg siger lidt undskyld for, at huset allerede var bygget nogle plader på og sådan noget. Men jeg havde allerede bygget her, jeg gad ikke helt til at bygge forfra. Og det var ikke fordi, jeg havde startet Let's Play. Det var fordi, jeg spillede det før, og nu spiller jeg det så ikke længere. Kun for en lille Let's Play. Ja. Og jeg håber, I godt kan lide den. Faktisk, jeg er ligeglad. Hvis I ikke kan, så går væk. If you don't can, get away. Er der ikke en by? Jo, de der ting, de er derovre. Jeg tror, jeg går derover. Så er der et lejrbål der. For jeg skal have noget sten og sådan noget, for at kunne få ting til aften. Ja, jeg skal bruge et bål nemlig. Og det skal jeg bruge sten til. Og jeg bliver nødt til at have stenene. Døde jeg ikke? Jo, jeg var død. Crafting. Locks. Bam, di bam, tik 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 bam, di bam. Så er det 2 til overs nu. Nej, jeg kan jo... Det kan kræve kun 3, det er rigtigt. Så har vi lige fået 2 ekstra. Jeg ved ikke... Jeg tror faktisk bare, jeg går ud efter de der sten nu. Og jeg tager lige en chokoladebar. Og så tror jeg nok... Enten går jeg hen og looter stedet. Hedder det. Men ja, det er vist det, jeg tror, jeg kommer til at gøre. Og I kan godt se lyset derovre, det er noget ild, jeg har bygget. Der er flere gange, hvor jeg snød i multiplayer. Hvor der er nogle multiplayer, hvor tingene, du har i spillet, i singleplayer, har du også i serveren. Og så bliver man lidt fristet til at smide. Har jeg ikke noget skydevåben? Nej, det har jeg sgu ikke. Jeg tror, jeg prøver at se, om jeg kan snige mig derind, eller tjekke, hvor mange zombier der er. Og hvis der ikke er så mange, så tror jeg går derind, får noget medicin, alt sådan noget. Og jeg har virkelig brug for stof. Eller større. Og jeg så som en video af i går, som jeg lavede. Eller nu er det nok ikke i går for jer. Det ved jeg ikke, måske ikke. Men så jeg dem. Og jeg kunne høre, at der ikke var rigtig nogen støj. Men det var bare nogle af mine naboer, der larmede, så jeg vidste ikke, om I kunne høre det. Og så... Jap. I kender rutinen. Nej, det er sned, ja. Det gør I ikke. Jeg er den eneste, der kender min rutine. Det kan også være for at købe en rutine nu. Er det en bil op på bakken der? Lidt højere op fra min mus. Det tror jeg. Jeg ved ikke, om jeg gider at lave en vej derover. Så måske laver en vej derover. Og det ved jeg ikke helt, om jeg gider. Jeg tror i hvert fald, jeg tager bilen og så kører der ned. Sten. Sten. Det er sten. Sten. Jo, jeg skal huske op der. Det var derfor, jeg blev så hurtigt sulten igen. Og Og vær sød, lad en kommentar blive. Så har jeg også noget at lave. Men jeg er bare glad for, hvis I liker, eller bare i det mindste ser den.
mine videoer. For det vil gøre mig rigtig, rigtig glad. For det... Hvis jeg får 100 views, så føler jeg mig faktisk bare kendt som en YouTuber. Indtil videre, så føler jeg mig ikke rigtig kendt. Og så går jeg derop. Jeg mener, at der var en bil der. Enten var der en bil, eller også er jeg blind. Og halvdelen af episoden er allerede gået. Men vær sød og lad en kommentar blive. Jeg keder mig. Yeah. But you know you love me. Ja, jeg vidste det. Sagde jeg det ikke? Jeg sagde det jo. Men det gjorde jeg da. Jo. Bare så I ved det, jeg taler om mig selv. Nå jo, det er bare en bil, der er stok. Der plejer altid at være en bil her. Den her, den til gengæld bare stok. Jeg ved ikke, der plejer at spawne ting på den her. Se, en taske. Der kan spawne fra guns til skud, til tasker og til... til mad også. Nej. Det var tæt på. Okay, det går bare sådan, at jeg ikke kan løbe. Det er bare en mindre forsinkelse. Jeg løber, det er en enorm forsinkelse. Oppan Gangnam Style. Bare rolig, jeg hører ikke den sang. Jeg fik den bare kom bare i tanke om den. Og prøve at sige noget, så jeg ikke går helt kold. Og det kan godt være nogle videoer, jeg faktisk går helt kold og lader være med at tale. Men det er fordi, hvis jeg enten synes spillet er spændende, svært eller interessant, så gør jeg det. Så sker det. I drop my pickaxe and smash your face, and I will never giving up. Jeg tror faktisk hellere, jeg vil bruge... Nej, pickaxen, er det ikke den her? Jo! Kan I sige i kommentarerne, hvad der skader mest? Pickaxen eller øksen? Og hvis vi dør dernede, så laver jeg ikke en video. Nej, hvis videoen stopper dernede, inden jeg er død, og hvis jeg så kæmper mig vej igennem dem, så tager jeg altså tingene. Nej, bas. Ikke nu. 1 sekund. Så er jeg tilbage. Det var bare nogle naboer, der bankede på. De vil låne nogle stykker. Jeg kan ikke se en stor begrundelse til at låne stykker. Men de skulle nok have et eller andet, som havde brug for stykker. Det er mit bedste gæt, fordi de vil låne stykker. En pind. Jeg har ikke brug for brædder. Dem skal man bruge til dør. Og hammer og sav, de er gode. Det er nogle værktøjsting, du skal bruge på et eller andet tidspunkt. Nej. Jeg tror, jeg dropper den, og så bare efter. Jeg vil se civiliseret ud. Måske er det eneste menneske tilbage. Men man kan da stadig gøre noget ud af sig. Det får jeg altid at vide. Men det har jeg altid fået at vide. Men man kan stadig godt gøre noget ud af sig. Baseballbat. Skarp metal skal jeg bruge. Hammer, den kan man ikke bruge til noget faktisk. Men så gør vi sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Boom! Come at me! Bitch!